Hej og velkommen til. Nu skal vi se på, hvordan man opretter en artikel eller et indlæg inde på WordPress. Det første vi skal gøre, er at vi logger ind på WordPress administrationspanel, hvorefter vi i venstre side får en menu frem. Den vi skal se på i dag er menupunktet indlæg. Hvis du holder musen over menupunktet indlæg, så får vi 4 ekstra menuer frem. Den vi skal se på er tilføjet nyt. Hvis vi starter fra toppen, så har vi mulighed her for at skrive indlæggets overskrift, som i vores tilfælde er demo. Dernæst skal vi skrive en brødtekst, hvor selve artiklen vil være. Hvis du så synes du er færdig, så kan vi gå over i udgive, menuen er over i højre side, og efter vi har mulighed for at gennemklade, vi har mulighed for at se et preview af hvordan andre folk de ser den, og vi har mulighed for at udgive den. Hvis du derimod slet ikke vil have den her mere, så er du mulighed for at flytte til papirskåret. Hvis vi starter med at gemme klade. Når du gemmer klade, så er det kun dig, der kan se og ændre i den. Den er ikke tilgængelig for alle normale brugere. Det vil sige, at du kan senere hen få lov til at redigere igen, hvis du ikke er færdig. Det næste vi skal se på er kategorier. Nede i kategoriboksen, der har du mulighed for at vælge kategori, hvor den nu hører til. For eksempel, i vores tilfælde, demo. Som standard vil den blive sat ind i ikke kategoriseret. Den kan du bare slå fra. Hvis du gerne vil have en ny kategori, så kan du bruge tilføje en ny kategori, som hurtigt opretter en kategori for dig med dit valgte navn. Det næste vi skal se på er, hvis vi scroller ned, indlæggets thumbnail. Med det har du mulighed for at tilføje et billede i toppen af indlægget. Jeg har et billede liggende, som vi lægger ind. Hvis jeg nu så synes jeg er færdig, så vil jeg trykke på udgive, så alle kan få lov til at se den. Dernæst har du mulighed for at trykke vis indlæg, så du selv kan se hvordan det ser ud. Sådan her vil andre folk se den. Det er det for denne gang. Jeg håber I får svar på jeres spørgsmål. Har du andre spørgsmål, se mere på wordpressmaster.dk. Vi ses en anden gang.